Hej, vi hedder Iben og Signe, og vi vil med stolthed gerne vise jer vores nye bog. Vi har simpelthen skrevet en bog. Den hedder Er der en voksen til stede? Og udover at det er en smuk bog og også lidt klog, så er der også der er hesteplakater, der er en opskrift på porre med ost, og der er en tale, man kan holde til ungdommen, hvis man synes, de skal have en lille opsang. Der er nogle gode sange, man kan synge. Der er gode sange, og der er nogle lange titler på nogle kapitler. Så vi håber rigtig meget, at I vil tage godt imod den. Ja, vi er i hvert fald selv meget stolte.